Jeg vil være meget sur og tænker, at det kan knap være lovligt at efterlade min lejlighed i sådan en stand, efter at have udlånt. Det må være en del af udlejningskontrakten, vi skal efterlade i samme stand, som de modtog den. Jeg synes, det ville være mega klamt, og jeg havde ikke lejet min lejlighed ud ikke til nogen igen, tror jeg, fordi jeg tror, man mister lidt selvtillid til folk over, at man får sin lejlighed tilbage, og den ser virkelig klam ud, og man er nødt til at smide sine møbler ud og sådan noget, hvor det er det. Jeg vil have brokket mig sikkert til politiet, eller først og fremmest til dem, hvorfor jeg vil have anmeldt til politiet for forstyrrelse af min nattero, eftersom det umuligt kan være lovligt, at de forstyrrer mig så sent på natten til langt ud. Jeg tror først, jeg måske var gået ned og snakket med dem, om de kunne måske være lidt stille eller noget. Ellers, hvis de blev ved, så havde jeg nok gået til politiet med det. Altså eftersom at de har gjort decideret hærværk på privat ejendom og derved smadret ting, der retmæssigt ikke tilkom dem, er det jo forsikringsmæssigt nok dem, der skal betale for ting, de selv har smadret. Jeg synes helt bestemt, at dem, der har lånt lejligheden, altså min lejlighed, og har ødelagt det hele og været voksen nok til at kunne smadre det og sådan noget, de må også være voksen nok til at kunne betale for de ting, de har ødelagt, og ligesom forstå, at de skal erstatte tingene.